Hej derude, og hjertelig velkommen til nogle videoer på Brise FC's YouTube-kanal. I den her video, der skal jeg simpelthen ind og følge Nana til hendes allerførste techball-turnering. Jeg glæder mig altså sindssygt meget til at se, hvordan Nana hun kommer til at klare det til den her turnering. Det er hendes allerførste turnering, så jeg tænker, hun er lidt nervøs. Men jeg satser på, at hun kommer til at klare det mega godt, for jeg ved i hvert fald, at hun har trænet rigtig, rigtig meget op, og hun spiller techball hele tiden. Så jeg skal ind og følge Nana, og så hæpper jeg selvfølgelig mega meget på hende, og håber selvfølgelig, at hun kan vinde nogle sets. Så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme til Brøndbyhallen og få sagt hej til Nana. Så er du klar, Nana? Det her, det er halen. Det er her, alt magien sker. Kan vi vise nogle tricks nu? Ja, selvfølgelig. Jeg er allerede mega varm, som vi kan se her. Så giv mig en dobbelt. En dobbelt? Ja. Okay, Nansen. Altså, jeg ved, hvis du skulle lave tricks i dag, så ville du nok ligge op i toppen. Godt, det fik det spark, men. Altid går jeg opvarmet. Så bliver det opvarmet. Oh. Anna, du skal lige gang. Slap af. Kom så, Anna. Den korte der. Okay, Anna. Så er de altså samlet. Du skal til at gang. Nå, jamen, det er fedt. Ja. Nu er vi heldigvis, kan vi bare sige, at man har fem liv. For så kan man simpelthen kæmpe sig til en god placering. Og Vejle er klar, og Vandsted er klar, og Copenhagen er klar. Så lidt snart er det, så må vi egentlig gøre det. Det passer perfekt ind i BAI, ja. I forhold til de her mindre spørgsmål, som skal have opgøre. De er... Nana, hvad er det, du gerne vil? Have tag på noget skubbe, fordi jeg glider. Det virker. Prøv. Lad os sætte sig et stykke. Virker det? Jeg prøver. Prøv. Altså, jeg glider ikke mere af det. Det kan jo ikke skade. Nej. Jeg brugte foden som en dårlig. Og vi har kun én save. Ja. Så får lige en uden at smash. Kan vi ikke tage med lige? Jo. Er det ikke også... Det betyder ikke noget her. Ja, det er der blik i din save. Ja, det kan jeg ikke. Og det vigtigste, altså det er mere, jeg vil gerne spille godt i min, altså min 1-mod-1 kampe. Det kommer du også til. Det er mere seedning, altså hvor du bliver placeret hen. Oh. Hvem tror du, der vinder i dag? Det hele? Ja. Jamen, jeg satser på Brian. Men det tror jeg, de fleste gør. Vips er god i dag. Jeg kan godt mærke, at jeg skal lige have nogle flere touch. Hvem skal du møde? Kom med. Okay. Jeg skal møde Brise. Ja. Vips. Og Kim. Og hvem satser du på, at du kan slå? Dem alle sammen.
Ja, selvfølgelig. Og så har vi herovre to. Carlos, Dorf, Morten og Dingo. Det er altså også en god gruppe. Så det jeg siger, det bliver vildt godt. Det bliver skide godt, Nana. Det bliver skide godt. Så starter det altså. Og man spiller altså til 12. Bedst af 3 sæt. Selvfølgelig, hvis Nana hun vinder 2 sæt, så er kampen slut. Stærk, Nana. Okay, Nana. Hvad synes du om niveauet, Kim? Ah, jeg synes, det er super flot. Altså, kæmpe fan af dem begge. Af dem alle. De er gode. Hvordan gik den, Anna? Det gik fint nok. Den blev Vips, han tog herovre. Den blev 12-10 til Vips. Men det var altså to gode kampe. Ja, det var okay. Jeg synes, det var godt. Jeg ser, jeg ser, du lige ser, hun ser over. Ja. Vips får den tilbage, så smasher du den. Ja. Altså, du laver mange gode point. Ja. Vældig. Du klarer det godt. Altså selvom du taber dine to første, eller din første kamp med to, du spiller over 3 sæt, ikke? Ja, nej, vi spiller faktisk, altså man spiller bedst af 3, ja, og men, vi spiller selvfølgelig 2, fordi Vips han vandt begge. Men altså, det endte jo, altså jeg lå ikke helt ned i bunden. Nej, første kamp var den endte 12-9. 12-9, ja. Og så anden kamp. 12-10. Ja, stærk den. Et nu. Et nul der. Nå så, Nana. Næsten. Jeg synes, det er godt kæmpe. Godt spillet. Coach er stolt. Ja, jeg er stolt. Jeg synes, det var godt. Hvad synes du om det indtil videre? Altså, det er mega sjovt. Det er mega sjovt. Men altså, jeg får bank. Det gør jeg. Altså, Brian er jo også den største konkurrent. Ja, helt sikkert. Ej, selvfølgelig, du får bank. Altså, den mod Vips, den var god. Men, ja, den var okay. Altså, skal I ikke møde hinanden næste gang? Jo, Kim og jeg. Kim bliver værre skal. Hvad er forventningerne til kampen? Ha' det sjovt. Ja. Og så smash en masse. Ja, jeg tror vi skal ud og smash. Ja, det tror jeg. Prøv også. Prøv lidt. Bliv bedre. Jeg glæder mig til at se det. Ja, det gør jeg også. Det er sjovt. Jeg skal vinde jo. Det er vigtigt. Jeg giver ægget æg. Eller, det er ret vigtigt. Eller ægget æg. Hey! Stærk, Nana. Godt,
god en smash end af der. Hun er altså stadig med. Point. Var det Kan? Nej. Hvad er det, der 3-1 til Kim? Til Kim. Så er Nana nået til semifinalen, og hun møder Kasper Dorf. Og jeg ved ikke lige, hvad det står, men vi satser på, at hun vinder. Nej, det er dumt. Kom så, Nana. Stærk, Nana. Kom igen, Anna. Hvordan var det? Det var dårligt. Ej, det var rent udsagt dårligt. 12-8, ja, det er da fint. Nu er det jo også, der skal møde. Men nu er det Morten og mig, så nu nulstiller vi. Hvad er forventningerne? At det bliver rigtig godt. Ja, det gør det. Nogle gode smashes. Det var det, vi kom med. Skal vi ikke prøve at få lavet det? Det er i lige måde. Vil du ikke lige have en pause? Så, nej. God kamp. Nana! Du starter kampen. Hey. 8-7 til Nana. Godt spillet begge to. Kom så, Nana. Stærk, Nana. Stærk, Nana. Det er lort. Coaster sådan. Nu kan jeg virkelig ikke mere. 6 til Morten. Elke 7. Så er det tredje. Du har den. Altså i tredje sæt nu. Det står 2-1. Og en masse saver. De saver er altså stærke. Det var nogle gode dueller. Ja. Jamen Anna, så blev du færdig. Det gjorde jeg. Og hvordan gik det? Hvordan synes du det gik? Altså for dig? For mig, der gik det gik okay, vil jeg sige. Fordi at jeg havde både nogle gode dueller, og jeg havde nogle dårlige dueller. Ja. Der var lige en, hvor jeg var rigtig, altså hvor jeg sejlede fuldstændig. Og så vandt jeg faktisk et sæt også. Og målet i dag, det var faktisk bare at vinde minimum et sæt. Og det gjorde jeg. Og man skal også sige, altså dem du spiller mod, de har jo spillet altså meget længere tid. Ja, eller man kan i hvert fald sige, at de har måske lidt mere kraft i deres ben. Og lidt længere ben, ikke? Måske lidt. Altså sådan en som Dorf. Ja, han er lange ben. Bare lange ben. Jeg synes, du klarer det godt. Tak. Og du var en god coach. Og hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne like videoen og abonnere på kanalen. Yes. Og så vend og følg Nana på Instagram og Brise Techball, hvis I gerne vil følge mere med i Techball og hvad der sker. Det skal lige siges, vi bliver nødt til at have, hvem der vandt. Det gjorde Brian. Han vandt.
over Kim i finalen. Ja. Det var altså en intens finale. Mm, virkelig. Altså virkelig, de er virkelig dygtige. Men den kan I nok godt se over på Brise Techball, ja, tænker jeg. Men hop ind og følg den, og så kan I tjekke en masse fede kampe. Lige præcis. Og så godt spillet. Tak. Vi ses. Hej. Kom så, Nanne. Kom så, Nanne. Stærk, Nanne. Stærk, Nanne. Det er lørdag. Coach, der står.